Hej og velkommen til min video. Det er verden af krigsskibe. Det er min skib. Velkommen tilbage til min kanal. Husk at like og subscribe. Det er mit hold og mit skib. Jeg skal kæmpe imod et rødt hold. Let's go. Vi har alle 5 skibe for vores hold. Kan I se den deroppe? Grøn en. Det er den skib, jeg er. Og så hvis jeg trykker på den her store plade, så kan jeg se, hvilke nogen er på mit hold. Jeg har Rocketake, Valkyrie, Friant, De Reuter og Agincourt på mit hold. Og så har de alle de der andre på deres hold. Det er en mega god spil. Hvis jeg har en PlayStation 5, så kan I også downloade det. Det er et mega god spil. Men ja, den er med missiler, som vi kan skyde. Og så har jeg også nogle buletter. Prøv at se. Det er mine buletter. Og de er mega gode. Jeg elsker det her spil. Prøv at se. Den er øje, det betyder, at de er blevet set. Det er det på engelsk. Jeg håber, I kan forstå det. Den der vej. Kan I se det der? Det er en ond skib. Prøv at se, jeg skudt lige nu. Lige imod den. Det der, det betyder, hvor meget liv der. Det der, det er en af mine skib. Så dem skal jeg ikke skyde. En af deres skibe er blevet dræbt. Og en af vores skibe er også blevet dræbt. Jeg pas på at se. De er en mega god spiller på deres hold. Ja! Yeah. Deres skib blev ødelagt. Nu sendte jeg lige missiler. Se, den skyder jeg nu. Nej. Det der, det er en mega god skib. Det der, det er en skib, der hedder det der. Det der er meget liv, den der. Den er jo 20.300. Og så prøv at se, mine venner hjælper mig. Det er faktisk mit hold. Jeg tror, vi kommer til at vinde det her. Vyoming og den har kommet på deres hold tilbage. Den bliver skudt på 24/7. Ja, der er kun én tilbage fra deres hold. Let's go, man. Let's go. Og det er Vyoming. Den er 43.000 liv. Der er 40.800 liv. Så det tager lidt tid at dræbe den. Men jeg har også selv den der slags skib i mit port. Den er en meget god skib. Nej, jeg går lidt som lidt liv. Jeg har lidt liv tilbage. Ja, mine missiler. Rammer ikke. Skal jeg bruge for hjælp? Ja, vi vandt! Vi fik en victory! Vi vandt, mand! Prøv at se, jeg fik 38 af de der. Jeg skal tage den her skib igen. Den er meget god. Den er meget god.